Det er jo klart, altså hvis man går som fodboldspiller og har nogle tanker om, at man er bedre end at spille i anden division eller på andre niveauer, så kan det godt være noget mentalt ind over ligesom at sætte sig op til de kampe, man skal spille. Det handler en stor del om at ligesom have en god accept af, hvor er man henne nu som fodboldspiller, acceptere der, hvor man spiller, og ligesom have et mål for øje, have en plan for, hvad der skal ske. Sidste sommer, da vi rykkede ned, der var jeg lidt på vej videre til en Superliga-klub, og det skete så ikke, og det var ligesom der, hvor jeg så snakkede med vores træner om, hvad skal der så ske nu? Nu står jeg her og skal spille en anden divisionssæson, hvor jeg måske føler lidt, at det var jeg lidt for god til. Jeg følte godt, at jeg kunne præstere på højere niveau, og det tør jeg godt sige, fordi det føler jeg. Men så fandt vi ud af, okay, så må jeg bare give den en ordentlig skalle her i anden division, bevis mit værd. Så må jeg bare knokle røven ud af bukserne, og der fandt hurtigt ud af, at jeg begyndte at score mål, at det er sgu det samme som at score mål i første division af Superligaen. Godt være, at det ikke er det samme brøl, men det er den samme følelse inde i kroppen, og det gjorde mig glad, så derfor følte jeg ligesom, at den succes, vi lige pludselig begyndte at få i Helsingør, var rigtig fed og rigtig dejlig at have. Nu fik jeg et lille slag i hovedet om, at jeg ikke skulle væk sidste sommer. Men med det sagt, så var jeg rigtig glad for at være i Helsingør, og jeg har været rigtig glad for at være i de 3 år, jeg har været der. Og den seneste sæson her har også været super fed. Jeg elsker de spillere, der er deroppe. Vi har et sindssygt godt sammenhold, gode træner, vi har nogle gode faciliteter og sådan ting. Jeg tror bare, at som mig som person, så handler lidt om, at jeg skulle prøve noget nyt. Og det har jeg også gjort Helsingør opmærksom på, og det er også derfor, jeg har taget det skifte, jeg har gjort. Jamen, det er klart, altså, da vi gik på den anden side af julen eller nytår her, og man havde et halvt år tilbage, og man kunne begynde at snakke med andre klubber, og så havde jeg jo egentlig forestillet mig, at det der, jeg endnu mere skulle udfolde mig som fodboldspiller på banen, og vidste også, at der nok ville være nogle klubber at kigge på en. Og der så kommer corona, så får man lige sådan en spand vand i hovedet, ikke? Og tænker, okay, hvad skal der nu ske? Nu står markedet fuldstændig stille, jeg har udløb til sommer. Til at starte med kommer der en masse katastrofetanker ind i hovedet på en, i og med, at man også har en familie. Man skal være med til at forsørge selvfølgelig. Men jeg fandt ret hurtigt ud af, at jeg bare skulle holde mig i sindssygt god form, og så se på, hvad der skete frem mod sommer, og så bare holde mig klar til at tage den udfordring, der kommer. Det er klart, jeg vil rigtig gerne have spillet de sidste 2 kampe også i Helsingør her. Nu er det jo ikke afgjort på dags dato, hvem der rykker op. Men man bliver også nødt til at tænke på sig selv i det her game. Jeg har haft det rigtig godt op i Helsingør. Jeg har spillet for klubben i 3 år, og nu skulle der ligesom ske noget nyt, og det forstår alle godt. Og man skal tage de muligheder, der kommer til en, og så skal man lade være med at kigge tilbage. Man skal kigge fremad, når man er fodboldspiller.